ikke i brug, for vi var på stedet og anholdt manden, der var noget beruset, fortæller vagtchefen. Den 27-årige har derfor overnattet i detentionen, og han kan nu se frem til en voldssag og, på grund af cykelkæden, også en sigtelse for overtrædelse af våbenloven. Og så har en flok unge fyre dannet en noget speciel klub i Nørre Sundby. Nærmere bestemt så er der tale om en knallerklub med navnet Brothers on Mopeds. Nej, den gider ikke, den her. Det er ikke altid lige let at få gang i motoren. Men det er med garanti altid en kammerat, der er klar til at hjælpe, når knallerklubben Brothers on Mopeds mødes for at skrue gamle knallerter, hænge ud og køre i flok i en blå sky af us. Det var nogle af drengene, faktisk en 3-4 stykker, som havde set den her Unge Hjerter, som er en dansk dokumentarfilm med nogen, der har en knallerklub. Og de synes, det ville være ret så sjovt. Og så startede en knallerklub, og så kørte til Skanderborg Festivalen. I starten var det bare en sjov idé, men i dag tæller knallerklubben Brothers on Mopeds 19 medlemmer. Jamen, jeg tænkte dengang, at vi fik de der knaller der, så de var sådan rimelig medtaget. Og jeg tænkte, hvis man skal ligge og køre rundt her i klubben, så synes jeg, skulle det også se ordentligt ud. Der er nogen, der godt kan lide, at deres knaller der, de er en lille smule havet, og der er noget historie bag dem, hvorimod jeg godt kan lide, at den står helt spidse. Så har jeg været i gang med at slibe stillet ned på den, og så har vi spartlet den op og lakeret den op i matsort. Og så har jeg faktisk næsten købt fuldstændig nye kromdele til den. Hvad siger pigerne til den? Jamen, det ved jeg faktisk ikke. Jeg har ikke fået så mange kommentarer på den side. Men når man ligger og kører derinde inde i byen, så folk de kigger godt efter den. Alle klubbens medlemmer har mødt hinanden til CrossFit. Men der er en enkelt undtagelse. Erik Andersen er far til klubbens præsident, og han er manden med de gyldne hænder. Jamen, jeg har jo prøvet at skrue på sådan nogle knaller, dengang jeg var ung. Så jeg kender lidt til det. Jamen, det er nok fordi, jeg er den, der ved mest om det. Lige pt. Men de er selvfølgelig i lære af alle de unge mennesker. Så målet er faktisk bare at hygge os. Vi har ikke noget mål med, at vi skal være så mange medlemmer. Altså, det gælder bare om at hygge sig og have det sjovt. Og den 5. august kører knallerklubben Brothers on Mopeds fra Nørre Sundby til Skanderborg for at deltage i festivalen. Håbet er, at alle knallerterne de holder hele vejen, selvom der er arrangeret opsamling i en bil, der følger drengene på turen. Det var alt fra redaktionen den her omgang. Vejrudsigt om et lille øjeblik. På gensyn.